Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stofforsyg i Skanderborg. Nogle gange har vi brug for at skal markere på vores stof, og der er mange forskellige penne på markedet. Og rigtig mange er rigtig gode, men vi har savnet en i hvid, som ikke er kridt. Og vi har fundet denne her fra Clover, som er en white marking pen. Og den kan altså lave de her lyse streger på et mørkt materiale. Man bruger pennen for eksempel sammen med en lineal, og man tegner op her, og man kan for eksempel også bruge den inde i linealen her. Og så skal den lige have nogle få sekunder, så træder den mere og mere frem. Og det her, det er så den type, som vi enten kan vaske væk, eller vi kan stryge den væk. Så vi kan simpelthen bruge vores strygejern til at fjerne vores markering igen, lige så snart varmen den kommer henover. Så forsvinder vores markering. Så en fin pen, der er super god at bruge sammen med linealer til at tegne op, både med indsnit, sømmerum, placeringer af ting, applikationer i patchwork for eksempel. Hvid, som kan ses på mørke farver, og så muligheden for enten at vaske den væk eller stryge den væk. Når du bruger de her forskellige penne til at stryge væk og vaske væk, så skal du altid huske at lave et tjek om den efterlader ghost mark, det vil sige, at man lige laver en test på et stykke stof og tjekker, om det nu forsvinder, som det skal. Du kan følge os på Stof og Sy på YouTube, der får du mange flere sytips.